same old words, changes I can't see. I was thinking to myself, got nowhere else to flee. 'Cause in the morning time in the winter, all you get is rain. 'Cause in the night time now in the summer, I guess we can't complain. La da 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 ooh wee. La da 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 ooh wee. Ba da da ba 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 ba. I said ooh wee. Ba da da ba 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 ba. I said ooh wee. Well, maybe you'll find my home. It's hard to believe. 100 words and so many strangers, I can barely breathe. Them thoughts coming back to me, stories I've been told. 'Cause happy ever afters, baby, really ends with gold. 'Cause in the morning time in the winter, all you get is rain. 'Cause in the night time now in the summer, I guess we can't complain. La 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 ooh wee. La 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 ooh wee. La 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 ba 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 ba. I said ooh wee. La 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 ba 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 ba. I said ooh wee. La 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 ooh wee. La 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 ooh wee. La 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 ba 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 ba. I said ooh wee. La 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 ba ba. Hej. Er du et barn, som ikke har haft mulighed for at udtrykke dig? Lytter andre ikke til dig? Får du ikke udtrykke dig selv og din følelse? Hej, og velkommen til Shawshank TV. Jeg er din vært i dag, og vores program i dag det handler om børnenes udvikling gennem æstetisk læreprocesser. Vi har derfor inviteret tre af landets førende eksperter til vores studio, hvor de skal svare på nogle spørgsmål, som vi har. Hej, her vi har dagens første gæst, som er Mors Puls, som er førende eksperter i drama og filosofi. Velkommen til studiet. Tak. Du er her i dag for at forklare lidt nærmere, hvorfor er det vigtigt, at børnene får mulighed for at udtrykke sig. Og jeg vil gerne høre din forklaring. Ja, det er sådan, at mennesket det er styret af forskellige drivkræfter. Vi har en masse behov, og med behov der mener jeg ikke kun fysiske og biologiske behov, altså at vi har behov for vand og mad. Det er lige så meget nogle sociale behov. Det er dem, jeg kalder livstrang. Livstrang. Du må hellere uddybe, mener du trang til livet? Nej, jo, jeg mener trangen til at udtrykke sig og virkelig gøre sig selv. Faktisk så var der en klog mand, der engang han hed Friedrich Schiller, som sagde, at mennesket kun leger, når det egentlig, i ordets egentlige betydning er et menneske, og at det kun leger, når det er et helt og fuldt menneske. Okay. Så du har taget en klip med dig i dag? Okay. Ja, jeg har taget et klip med fra en skole, hvor vi var i gang med sanglejen Bro Bro Brille. Jeg viser det meget tydeligt drengen i de grønne bukser, som slet ikke kan lade være med at tromme med. Det viser denne trang eller behov for at udtrykke sig. I imødekommes dette behov ikke, kan det have afgørende betydning for, at mennesket kan opnå det gode liv og altså blive lykkelig. Fordi vi simpelthen realiserer os selv, når vi udtrykker os.
Og netop derfor er det vigtigt, at vi som voksne skaber rum og plads til, at børn kan gøre det. For når vi skaber disse oplevelser, er det igennem dem, at børnene skaber sig selv, og de kommer til at forstå sig selv, hvad det er, de ønsker, og hvad de vil, og hvad der betyder noget for dem. Tilbage efter en kort pause med vores næste gæster. Hej og velkommen tilbage. Vi har vores næste gæster, Henriette Knup. Hej. Hej. Velkommen til. Tak. Når børnene skal motiveres til at diktere, aktivt og lære fra en aktivitet, du siger, at der findes to hovedtyper af drivkraften, indre og Ydre. motivation. Kan du forklare? Det kan jeg godt. Altså den indre motivation, der er det en aktivitet, som er belønning i sig selv. Hvorimod har vi den ydre motivation, så er det ros eller løn, som er den vigtige motivationsfaktor. Okay, men hvilken drivkraften har så den største betydning for børn og deres læringsproces? Altså min teori er bygget op omkring, at vi mennesker stadig er utroligt påvirket af stenalderen og de læreprocesser, vi var i dengang. Og derfor er det den indre motivation, altså aktiviteten, som har den største betydning. Det er dog vigtigt at sige, at de to motivationstyper, de udelukker ikke hinanden. Oplever man begge på samme tid, så kan man have en følelse af sådan en nydelsesfuld feedback, eller det, der kaldes flow. Begrebet flow det, opstammer fra den ungarske psykologiprofessor Mihaly Csikszentmihalyi. Kort sagt så er flow en længerevarende tilstand, hvor man udnytter sit læringspotentiale fuldt ud. Okay, kan du forklare nærmere, hvordan man opnår denne tilstand? Ja, det er vigtigt, at man er i gang med en udfordring, som er tilpasset efter barnet. Det vil sige, at udfordringen for besværlig, så vil barnet føle en angsttilstand. Er den for lidt udfordrende, så vil barnet komme til at kede sig. Okay, så også er flow, når man glemmer til og stille og deltager dybt koncentreret? Ja, det kan man godt sige. Jeg har faktisk et videokamera med fra mit feltarbejde i en børnehaveklasse, hvor man kan diskutere, om nogle af barnet kommer i en flow-tilstand. Det, der er svært ved flow, det er, at man ikke kan gå ind og måle på børnenes følelser. Men børnene ser i det her klip ud, som om, at de er underholdt, og de koncentrerer sig og deltagende. Lige præcis her kunne det godt ligne, at de glemmer alt om tid og sted. Det svære er, at det ikke er muligt at få en hel børnegruppe i flow på samme tid, da børnene vil have forskellige kompetencer og niveauer, og de vil derfor have forskellige meninger om, hvad der er udfordrende og hvad der er for kedeligt. Tak for nu, Henriette. Vi vender tilbage efter en kort pause, hvor vi har vores næste gæster. Han kommer fra Canada. God aften og velkommen tilbage. Vi har vores sidste gæst, Malcolm Ross fra Canada. Han er professor i æstetisk læring, og han er her at uddybe nogle spørgsmål omkring børns æstetisk kompetence. Welcome, Malcolm Ross. Thank you. You're here today to explain your diagram and undervisning i kunstfag. Can you just continue with that, please? Yes, I have this model here that I put up on the board for you that I've used in educating teachers and pedagogues on how to create aesthetic learning. As we can see on the outside of this diagram is the area of play, which is especially important in the area when it comes to any kind of creative work. At the very center of it, of course, is something that I call impulse, which can be free play, or it can be some adult-guided situation where the children is guided into some sort of a game or whatever. And then around that we have these four elements, which my colleague will explain later in terms of case studies she's done. We'll see a video on that. I dette videoklip ser vi en pædagog lave en dramaøvelse med en gruppe skolebørn. Når der tager udgangspunkt i Malcolm Ross' model, skal man se selve dramaøvelsen som legen, pædagogen som impulsen, i det hun giver børnene de indtryk, der skal til, for at de kan udtrykke sig. Mediet er drama. Håndværket er selve dramatiseringen af følelserne. Børnene bruger i denne aktivitet deres rekonstruktive fantasi, for de skal forestille sig nogle følelser, de kender fra den virkelige verden. Afslutningsvis er det vigtigt at nævne, at en sådan øvelse er en måde at udvikle børnenes sanseapparat på. Det styrker deres evne til at erkende verden gennem sanserne. Hej igen. Tak for i dag til alle vores gæster. Vi kommer tilbage næste uge med vores fokus på motoriske leg. Vi ses derinde.